Ja, goddag, det er Hermans Hjørne. Det er vores lokalhistoriske magasin. Og vi er ved en af vores kommunes mest navnkundige indbyggere, grev inden af Bagsvær. Og hun kom jo fra meget små kår og giftede sig så en støttende bunke penge til. Og vi er i det, den periode, hvor hun er kommet hertil med sit barns fader, giftet sig med en greve, og de havde altså barn sammen. De havde haft en lille affære, da hun var yngre, og så nu sagde hun, nu skulle hun have en titel. Hun havde købt Allersvile Slot for en svimlende sum, og så havde hun altså giftet sig med denne grev Sponik. Og han var jo, lige så folkelig, som hun var snobbet. Det var en mærkelig konstellation, at han var meget lige til, og han var altså heller ikke spor velstående, men han var et rart og venligt menneske, og meget omgængelig, mens hun søgte jo de finere kredse. Der er nogle forskellige beretninger om, hvor indbilsk, eller hvad skal vi sige, grevelig i anførselstegn hun var. Der var en gang for eksempel, at hun havde en tjenestepige, som hun var blevet fornærmet på. Og så siger greven, altså Sponik, som han hed, Karl Valdemar von Sponik. Din tjenestepige, der jævnt og ligefrem titulerede sin frue, fru grevinde, gav Sponik følgende gode råd. Hvis I vil beholde deres plads hos min kone, så må de endelig huske at tiltale hendes nåde, fru grevinde. Sådan kan hun bedst lide dem. Og så klappede han pigen venligt på skulderen og sagde, men jeg hedder Karl Valdemar. Og det var forskellen. Så havde hun en salonvogn. Hun havde sin egen jernbanevogn. Det har der også været diskuteret i forskellige kilder. Men hun havde en salonvogn med sit grevelige våbenskold sat på. Og den der stakkels lille pige, hun var helt alene. Hun sad og kørte i tog åbenbart fra Lyngby til Hellerup. Nu gik der jo ikke tog på den led. Men hun gik i en skole, der hedder, ja, det var en meget sjov, som en, der hed Frøknerne Skov og Trolles Skole. Den lå på Hellervej, og bygningen er der nu. Den blev i dag brugt af Bernadotteskolen. Men det var altså sådan en pigeskole, og der skulle den her stakkels pige sidde helt alene i den her salonvogn fra Lyngby til Hellerup, og så blev hun så hentet i Lyngby. Ja. Så det var åbenbart lidt af en oplevelse. Så synes hun ikke, det var nok. Og så blev han for folkelig. Og så blev de skilt i løbet af ganske kort tid i 1902. Og han emigrerede. Og der er forskellige nogen, der siger, at han fik et vaskeri i London. Og nogen siger, at han fik en restaurant i Australien. Det ved jeg ikke. Men nu tog hun i hvert fald til London, og nu skulle det være det højere selskabsliv. Der var grænser for, hvad Bagsvær kunne byde på dengang. Men nu købte hun hus her i London, og så omgikkes hun alt det
Dene. Selskab, luksusrejser til Østen, vinterferie i Alperne, roulette og spillebord i Monte Carlo, og hun var meget excentrisk. Og hun havde en hel masse dyre vaner, og så kunne man få lov at komme i teateret og i den kongelige lunge. Og det ved jeg ikke, hvad det skulle gå godt for, men den kunne man altså lege, åbenbart. I England kunne privatpersoner for en fantastisk høj pris lege denne fornemme plads i teateret, hvis hoffet ikke senest 3 timer før forestillingen havde meddelt, at den ville blive benyttet. Grevinden nød det. Det øjeblik, da hun trådte ind i logen, og alle teaters øjne og kikkerter rettedes mod hende. Hun var den første, der kørte i opvarmet vogn og vagte en vinter i London op, sigt på dette påfund, som dog må siges at være mere praktisk end excentrisk. At hun lejede et af de bedste vinduer, og derfor overværede den strålende skuespil, som udfoldede sig under dronning Victorias 60-års regeringsjubilæum. 60 år. Og så var hun jo inde i de her fine kredse, og så finder hun en højt anset og velhavende kunsthandler, Gustav Meyer. Det vil sige, nu er vi gået op til det fjerde ægteskab. Og de var jo ikke ret længe ad gangen, men ham her blev nu altså gift med i 1905. Og der havde hun et flot hus, Manor House, hedder det, 12 værelser og en tjenerskab på en halv snes mennesker og for rundt i ind- og udland. Og så var hendes store drøm at blive præsenteret ved det engelske hof. Og det havde jo en lidt særlig stilling i vores øjne, fordi det var jo den danske prinsesse Alexandra. Det var jo Christian 9.'s smukke datter. Han inddelte jo sine. Nogen var smukke, og nogen var kloge, og jeg ved ikke, hvad de tredje var. Men hende her var den smukke. Og hun var jo altså blevet gift med den engelske konge, eller kronprins den gang, og så fik hun mingleret sig åbenbart ind her i 1905, at hun kom ind og hilste på dronning Alexandra. Men hun havde jo sine problemer åbenbart. Hun tog informationer i, hvordan man skulle gå og gebærde sig ved hoffet. Hun fik et specielt kursus i at neje. Og nu er der nok nogen, der har set, hvordan der foregår på hoffet, at man skal neje, men at man skal bruge 3 uger på at finde ud af det. Det synes jeg nok må være lidt meget det gode. Men hun havde altså også problemer, for hun havde en kjole, der havde 20 alen. Det var længere, man regnede med alen. Slæb og aflevere det foreskrevne dybe kniks. Og dette kursus i hofetikette, det måtte hun altså tage. Og så skulle man også have en kjole. Hun var iført en kjole og juveler.
der koster mere end 100.000 kroner. Og så er det, man siger, hvordan skal vi nu regne det ud? Og nogen siger, at vi kan sige en krone dengang svarer til cirka 35-40 nu. Og så skulle det altså være, så jeg kan regne ud, en 3-4 millioner. Så må man da også have pip i hovedet. Både så meget på en kjole. Men det var jo altså det fine. Og så blev hun præsenteret som The Countess of Sponik Meyer. Og det var så denne smukke dronning Alexander. Og så fortælles det videre om den her mand. De færdes jo som sagt i de højeste cirkler, og så synes hun ikke, han var så sjov igen ham her. Kunsthandleren han var fin, men hun var jo også lidt af en erotoman, tror jeg nok, det hedder. For der står her meget sjovt. Hvad kunne en fattig pige fra en Københavns sidegade mere drømme om? Jo, der var én ting, som hverken rigdom, skønhed eller høj anseelse havde givet eller kunne give hende. Endnu var hendes hjerte ikke erobret. Hun havde kendt mange mænd og aldrig været karrig over for sine elskere. Hun var lidt sindig, fordærvet måske, men endnu havde hun ikke truffet den eneste ene, der kunne forjage den higende uro og nagende længsel, der snørrede hende sig om hendes sind. Hun, der selv havde skænket glæde til så mange, skulle hun aldrig opnå den lykke selv at elske. Nu sker der så noget. Hun færdedes jo i de højere kredse, som nævnt, og så var hun blandt andet til de her fine vedløb. Altså det, man kalder derby. Derbyløb. Og det efterlignes også i Danmark. Men det er jo sådan en meget society-agtig sport der. Og på denne vedløbsbane i derby tabte hun sit hjerte. Og det var en mand, der hed William Ewens, E-W-A-N-S. Og han var, som der står her, høj, slank, sportstrænet. Men han var flottere af udseende end af karakter. En chancerytter, en eventyr. Og han er ikke særlig sød. Hun er på det her tidspunkt 37 år. Og denne Jonas, han er 22. Så kan man begynde at regne på det. Og det var på det der sådan. Det var det, man kalder kuvøse gruf. Altså 37 var hun, og han var 22. Han var yngste søn af en skotsk lord, men altså ikke af en af dem, der skulle arve yngste søn. Det giver jo ikke noget. Hun blev forelsket i en langt yngre mand, som står i mange af kilderne omtalt som gentle mand rytter, men han var så mere rytter, end han var gentleman. Og så var han åbenbart af fin skotsk adelsfamilie, men havde ikke penge. Han var kun ude på at udnytte andre folk, og han var og havde åbenbart en vis charme. Han var ubehagelig mod Stella, datteren, og han var sådan en slags husven, eller hvad man skal
kaldte for, for de havde nu opdaget, at de skulle, ellers besluttet sig til, at de skulle tilbage til Aldershvile. Og der var nemlig ved at ske noget bagsvær på det her tidspunkt. Vi er i sommeren 1907, og det har noget at gøre med, at 1906 var det år, hvor der skete meget, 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 nemlig at Slangerbanen åbnede. Slangerbanen blev åbnet i 1906, og der så denne Meyer, som ganske vist altid omtales som kunsthandler, han blev nu jordspekulant, eller hvad man skal kalde det for. Han opdagede, at Bagsvær, der nu er en station, så var der også basis for at lave nogle flotte udstykninger. Og der må vi jo skynde os at sige, at det var nogle kæmpe, kæmpe udstykninger. De fleste af de der, man kan se på Søvej, der kan man se, at der er nogle meget, har været meget store grunde. Og nu er der sådan plaster en 5-6 villager ind, udenom de gamle herskabshuse. Det var meget store. Men han i hvert fald satte sig i forbindelse med nogle danske sagførere, landinspektører og sådan noget, og så skulle satte han sig for, at nu var han pludselig blevet ejendomshandler. Og han kom så med herover, mand og kone, naturligvis, kunsthandleren, og så kom ham her, rytteren, han kom med som husven, eller hvad man skal kalde det. Og der står så grønne her, at kunsthandler Meyer, han var meget forelsket i sin kone. Men hun havde altså, som der står, hun lagde sig med migræne. Og så kom den galante Mr. Ewens for at være hendes opvartende kavalier. Maja måtte med større, stadig voksende umo slide sig igennem opmålinger og udstødningsprojekter. Da det ingen ende ville tage med grevindens migræne, begyndte skinsygen at ulme. Han besluttede at finde ud af, hvad der egentlig var galt. Han gav sig til at udspionere sin kone. Og nu kommer der sådan en lille drama. Og vi skal lige gøre opmærksom på, at de på det her tidspunkt boede ikke på selve slottet. Det skulle have været under reparation. Og så boede de på Bagsvær Kro. Og den var netop blevet moderniseret til ære for den der bane. En nat, nu skal du høre en frygtelig historie. En nat fandt Meyer Mr. Jones i grevindens sovegemak. Der var ikke noget at tage fejl af. Mr. Jones var i natskjorte. Meyer var for opbragt til at kunne beherske sig. Han greb en bordlampe for at knalde den i hovedet på sin revering. Men grevinden, der så sin elskede far, sprang imellem. Lampen ramte hende i hovedet. Med skrig stod hun blødende om på sengen. Derefter kastede Mr. Jones sig over Meyer. Det var en let sag for den store, sportstrænede fyr at slå den 50-årige, lidt spinkle kunsthandler i gulvet. Men det nøjes han ikke med. Han kastede sig over den bedragende ægtemand og klemte sine hænder fast om sit offers hals. Det er ikke godt at vide, hvordan slaget ville være endt, hvis ikke Stella, datteren, var blevet vækket af grevindens skrig og ilede sin mor til undsætning.
tidlig næste morgen så Bagsværdborgerne dramas hovedpersoner draget til København. Gentleman, rytteren, grevinden og datteren og Mr. Meyer, alle stærkt forbundne og med tillukkede ansigter. Og der må vi jo så sige, at det er gået over historien som slaget på Bagsværd Kro. Det er jo lige til en ugebladsnovelle. Grevinden havde altid kun haft danske tjenestefolk. Da hun giftede sig med Meyer, og af den grund skulle udvide tjenestestaben, annoncerede hun efter folk gennem københavnske aviser og underskrev sig rigsgrevinde Angelica Sponeck Meyer. Og det mordede man sig jo meget over. Og da Meyer som morgen efter slaget på kronen lidt slukkeøret drog til København, var man skadefro nok til at pege fingre og mente, at han virkelig lignede en parentes. I København fortsattes forhandlingerne mellem de stridende parter ad telegrafisk vej. Der var jo telefon, selvom der ikke var mobiler længere. Men grevinden fik tilbud om, at alle skulle være glemt og tilgivet, hvis hun ville afskedige sin elsker. Men hun smilede forelsket til den smarte chancerytter, rev telegrammet midt over og sagde dyb og inderlig glæde, "No, my darling, it is us." Så drog denne Meyer til London, grevinden sendte bud efter sine møbler, og gentleman-rytteren havde vundet femte løb. Det var så hendes, grevinden af Bagsværds, femte ægteskab med denne skotske såkaldte gentleman-rytter. Og han var jo altså 15 år ældre, og havde havde hun en del af formuen tilbage, selvom hun havde øslet til højre og venstre. Men så kom han, og han sparede ikke på krudtet, havde han nær sagt. Hun øste penge ud til alt muligt, blandt andet så havde hun meget, hun var meget dyrevenlig, men hun var meget bange for heste. Og der er et billede af hende, hvor hun sidder på en hest. Men der fortæller folk, at der stod, jeg ved ikke, hvor mange folk udenom at få reddet hende, hvis hun skulle dræt af hesten. Men så er hun også dyr, og hun havde luksushunde med silkesko. De blev syet, specielt poterne. Og så kommer han og benytter sig af hendes penge. Han havde kun én ambition, at leve lykkeligt til sine dages ende med denne mand, altså grevinden. Og hun sparede intet for at opfylde det mindste af hendes ønsker. Hun troede sig elsket af ham, og han var selvfølgelig en svindler, der kun havde pengene i hovedet. Men de holdt fester stadigvæk, og fint og fornemt var det, og hæmningsløst smed hun penge til højre og venstre. Og der skal vi jo lige sige, at hvis vi er lidt kritiske over for hende, og synes, at hun er lige nummer for morsom, så var hun altså også en meget godgørende menneske. Hun både var snobbet og
ekscentrisk og indbilsk og hvad man ellers kan sige. Men hun var altså også et rart og venlig menneske. Og det var der mange, der mærkede, der havde kontakt med hende i Bagsvær. Der kom de forskellige folk, og hun kunne se, når hun havde behov for et eller andet. Fattige eller forældreløse børn, eller sådan noget. Og ham, den ægle mand der, han interesserede sig kun for vedløbsheste. Og så står der i den kilde, jeg har her, hun forærede ham en hel stald. En hel stald fuld af vedløbsheste. Og så kom der forskellige tvivlsomme mennesker ind i billedet, og han var ikke særlig flink. Han udnyttede temmelig groft grevindens forelskelse. Hun honorerede alle hans krav med den elskendes overbærenhed, og det forfængelige håb at vinde det hjerte, hun så hæftigt attråede. Men enten kunne eller ville han ikke give hende den varme, hun længtes efter. Han tog mindre og mindre hensyn til hende. Kunne ofte gå mange dage, hvor han ikke satte sine ben på Aldersvilde Slot. Men selvom Angelica druknede sin sorg i visseshusser, der blev kraftigere og kraftigere, så brændte ilden stadig med uformindsket styrke i hendes bryst. Den tanke, at Jonas kunne være hende utro, gjorde hende afsindig af sorg. Gang på gang kom det til store, dramatiske opgør. Men påfølgende anger og tilgivelse og nye opfyldte ønsker for den tilbedte. Hun tog føringen i det vidtløftige, selskabelige liv, hun tog, og orgierne blev mere animerede og sanseløse. Sanseløse, animerede orgier. Angelica var dronningen, og lod sig ikke stikke ud. Og så var det midt i dette hektiske og forcerede liv, at natten mellem 8. og 9. juni 1909, så gik eventyr slottet op i lur. Og det ved vi jo. Den ligger der endnu. En ruin. Og intet var tilbage af den tidligere glans og herlighed. Men det er mærkeligt at tænke sig, at hvis man går derud og går ind i den nederste region, kælderregionen, så kan man se nogle af vinduerne, vinduesrammerne, stadigvæk. Altså kun brændt lidt. Det var noget meget fint træ, så ikke er sådan bølgefuldt futtet af. Der kan man se, der er sådan lidt brændt. Brandskadet trærammer. Men der skal vi lige sige så, at hun var altså også et rart menneske. Hun figurerede øverst på bidragslister og deltog i valgørenhedsbazaren. Måske fordi hun var så snobbet og gerne ville være midtpunkt. Men hun gjorde altså også meget virkelig fattige, hvis hun kunne se, at der var nogen, der havde trang. Selvom det ikke var Kandes godgørenhed, så var hun i hvert fald rundhåndet, når hun hjalp mennesker i sin egen omgangskreds. Og der var for eksempel, hun kom ind.
Hun er godt at overstage et humør kom ind på en tilfældig restaurant. Og pludselig indbød alle gæsterne til at drikke på hendes sundhed og regning. Grevinden giver en omgang. Det gjorde hende jo ikke upopulær. Men hyldet blev hun. Og så havde hun forskellige problemer med at skælde eller holde folk væk fra Slotsparken. Og så kommer der en mand en dag, en yngre læge, der var i vanskeligheder. Og hun begyndte at snakke med ham. Hvad er der galt? Spørg bare ud. Jo, sagde lægen. Han havde en meget generende veksel, som han ikke så udveje for at indløse. Ved det ligegyldige bevægelse løftede grevinden sin smukke runde arm og tog en nakkekam, besat med funklende stene ud af sit hår. Med et underfundigt smil rakte hun kammen til lægen, for bagset spurgte, hvad sker der med den? Hvor stor er væksten? Sagde grevinden. 2.000 kroner, svarede han. Så tager de kammen med på assistenshuset. Jeg tror sikkert, den kan hjælpe dem, og jeg skal ikke have noget regnskab. Og der må vi jo lige sige til yngre folk, assistenshuset, det var jo et offentligt statens lånekontor, hvor man kunne gå hen og pansætte ting, og så få penge for det. Og så var der velgørenhedsfester på Anders Hvile. Det var blandt andet til fordel for det menighedshus. Og der skal vi jo nok lige tilføje, at det var jo meget længe før, man fik en rigtig kirke i Bagsvær. Og derfor så samlede man jo penge ind til byggeriet. I første omgang fik man kun et menighedshus, det der ligger lige op til skolen, Bagsvær skole. Og så skulle man jo også vente lang tid på, man fik den nye Utsons, helt moderne. Men der var altså indsamlinger og bazaar og sådan noget. Menighedshuset, asylet, og det er jo meget sjovt at tænke sig, ja, asyl i dag, det forbinder man med noget helt andet, det er noget med udlænding og sådan noget. Men det var altså et sted, hvor børn kunne blive passet. Det var jo meget få børn, der ikke blev passet derhjemme dengang. Men altså nogle af syge mennesker, eller hvad, så børn, der havde behov for nogen tog sig af dem. Og det var sådan en slags, ja, børnehave har det vel nærmest sammenlignet med. Men det var altså en meget gammel historie, og de samlede så også penge ind. Og sognes fattige. Så der er en hel masse eksempler på, at hun, når det galt, også var sød mod andre mennesker. Der ikke var noget særligt fint. Og så nævner denne kilde, når man betænker, at hun blev fuldt til graven, ikke af de venner i anførselstegn, altså de fine, som havde ombejlet og smiget hende i den gyldne side, og modtaget eller franaget hende de virkelig store summer, så blev hun fuldt cirka 100 fattige gamle fra Bagsvær, da hun blev begravet. Og så hører vi her, hun alligevel har haft hjertet på det rette sted. Og der holdt blandt andet julefester på Anders Hvile. Der fik børnene et eventyrligt traktement, fik de nyttige gaver. Pigerne fik stof til kjoler, og drengene matrostøj. Det er den der mærkelige idé, at børn skulle klædes ud som små matroser. Ja, men det er også lidt under dem.
Hun havde en glæde ved pludselig helst ubemærket som muligt at overraske folk med pengegaver. Talrige af de tilfælde, hvor hun midt på en gade har stået en tilgundsaden til en fattig kone eller mand. Skønheden tiltalte hende i høj grad, hun straks måtte udtrykke sin glæde. Var det smukt, men fattigt barn, blev det naturligvis en pengegave. Der skal også være noget uendeligt smukt og følsomt over de bevægelser, hendes velformede hænder gang på gang udførte, når de fra hendes taske hentede 10 kronesedler frem og ubemærket stak den til de fattige mennesker. Og så begynder hun altså at kan se, at bunden er ved at det kunne være for eksempel 25 kroner til en lirkassemand, fordi han havde spillet en melodi, som hun holdt af. Og da hun så selv blev pantelåner, kunne det være en fattig student, som hun gav større lån, end hans bøger var værd. Når forkommende artister pansatte deres skuesmykker, vurderede hun dem ofte som ægte, ikke af ukyndighed og gav lån efter, at som, der, som om de var ægte. Det kunne naturligvis blive bedrageri, hvis lånesedlen bagefter blev solgt. Og det skete, fordi vennerne også udnyttede hende her. Men Angelicas gode mening blev jo ikke ringere af den grund. Så kommer vi til denne brand. Og jeg skal sige, at ingen af de kilder, der er foreligger, kan forklare branden. Der er ingen, der har været alle mulige teorier. En af teorierne, det er den, jeg hælder til, det er, at det er en ansat, der var blevet sur og var blevet afskediget. Og hun var ikke særlig sød mod sine ansatte. Og så er det muligvis en, der i vrede har sat fod til det hele. Men det er aldrig opklaret. Og i hvert fald så var der 4-5-tiden om morgenen, og dengang så var der jo altså ikke ret meget brandvæsen. Men man havde det, man kaldte borgerligt ombud, at almindelige mennesker hver by havde en sprøjtehus og så nogle sprøjter, som man kunne trække vand fra, så havde man en branddam eller et gadekær, hvor man kunne suge vandet op fra. Men det var jo noget, som aldrig kom til at virke, før husene var brændt ned. Først skulle man jo have folkene samlet, og så skulle man have dem hævet den der brandsprøjte ud af sprøjtehuset, og så var sikkert mange af de der slanger, de var utætte. Og der er en hel masse triste ting, men i hvert fald så brændte det hele herligt helt ned, og det var ligegyldigt, havde jeg sagt, hvad man gjorde. Imens flammede ilden op til et grådigt bål. En del folk var kommet til, forsøgte at redde noget af det kostbare indbo, der var intet at gøre. Hele bygningen var snart omspændt af flammerne. Grevinden var sanseløs af fortvivlelse. Hun styrtede forvirret rundt i natdragt. Gang på gang måtte kraftige hænder gribe til og forhindre, hun styrtede sig ind i den brændende bygning. Hun påstod, der lå for 300.000 kroner værdipapirer på hendes skrivebord. Dem måtte hun redde. Hun blev mere og mere desperat, slog og bed omkring sig. Hun fik ligefrem krampe i kæbemusklerne og bed sig fast i en mands hånd.
hvor kraftige mandfolk måtte bære hende over til kuranstalten, hvor hun straks kom under lægebehandling. Men først da hun fik en morfinindsprøjtning, faldt hun til ro. Manden, som i lange tider gik rundt med et kraftigt aftryk af grevindens tænder i sin hånd, fik en erstatning for tort og svim. Og så hører vi lidt om de der brandforhold, og det er jo sådan noget, man ikke kan forstå. Men det, dengang var det jo et landsamfund, hvor man ikke havde egentlig brandvæsen. Men der var altså en brandinspektør, og det var en gårdejer, og så var der en brandfoged, og også en håndværksmester, og de kunne jo ingenting. Så sendte man bud efter Lyngby og Ballerup og Emdrup og for deres sprøjter med, og de gav jo heller ikke noget. Og så kom der nogen fra Falks redningskorps, det var helt nyt dengang, og det kom jo også langt borte fra, så alt var skidt, desværre. Så blev der reddet nogle små marmorfigurer, der stod på terrassen. Nogle meget fine, antikke, italienske sager. Og det ved man altså ikke, hvor de er blevet af. Men de blev der reddet. Så boede hun kort tid med Jonas og Stella i den portnerbolig, der hedder Entréhuset eller Stenhuset. Jonas, han var ikke særlig flink, og Stella stak så af, og så gik hun ud til en skolebestyrerinde, hvor hun havde gået privatskole, en dame, der hed Frølund Thomsen, som også betalte hendes uddannelse på Musikkonservatoriet. Og dengang, da graven var intakt, der lå netop denne Frølund Thomsen. Hun lå i samme grav som grevinden. Og så var der nogen, der siger, at det var nok assurancesvindel. Men hun havde faktisk gjort det modsatte, at hun havde fået sat ned sin assurance. Men alligevel, hun fik dog 500.000 dengang. Altså i 1909, og hvis vi skal gange det med de her 30-40 stykker, så bliver det jo også en ganske pæn år. Men ellers havde hun i disse 7 millioner, som hun arvede i 1897, og nu her til var branden, og rigdommen var smuldret væk, 12 år. 12 år har hun solgt alle millionerne op. Og så siger den her kilde meget susfornuftigt, for renterne kunne have skaffet sig en ganske behagelig tilværelse. Men Angelica tænkte mindst alt på at pensionere sig selv. Selvom hun nøjes med en 4-værelseslejlighed på Vortesvej, altså ved Søerne i København, havde hun stadig sine dyre vaner i behold. Og så blev forholdet til Jonas dårligere og dårligere, og så kiggede hun mere og mere i whiskyflasken. Og så endte hun få år efter, men det kommer vi til næste